aften. I aften har jeg gjort noget, jeg er veget tilbage for ellers, og det er at have noget nær familie i stolen. Men det er sådan, at jeg har min søn siden her, Johan. Han er byggevejleder, og han laver energi og sådan noget. Og alle siger til mig, hvorfor har du ham ikke i stolen? Han laver så meget spændende. Så nu vil jeg altså byde dig velkommen, ja, selvom vi er for tæt forbundne. Ja, ja. Men jeg spørger altid, hvor kommer du fra? Jeg ved det jo godt, men det ved seerne jo ikke. Jamen, som så står på dåbsattesten, så er jeg vel født i Vigerslev et sted. Og der var jo min far allerede præst der, ja. I Vigerslev Kirke. Sammen med Sandbæk. Sammen med Sandbæk, der er nogle af de ældre, der kan huske Harald Sandbæk. Ja. Det var sådan et særligt modested. Ja, og sådan. Og også tidligere frihedskæmper og så videre. Ja. Så, men allerede da jeg var 5 år, så rejste de til Als. Ja. Så skulle far være fabrikspræst på Danfoss. Ja. Og I skulle bare tage med. Vi skulle bare tage med. Ja. Ja. Og det skulle jeg også, ja. Bare. Og det var sådan et helt by, der blev bygget til Danfoss-arbejdere. Ja. Og der var en helt ny, der blev, efter jeg gået 1 år på Havnbjerg skole, hvor jeg sådan skulle cykle afsted som 6-årig, flere kilometer, det gjorde man bare afsted. Der var ikke, ja, nogen, det var på Ligelandvej. Det var på Ligelandvej, men der, ja. Skulle man frem og tilbage på, som 1-årig første klasse der, og så blev der bygget en skole tæt ved, hvor vi boede. Ja. Så der gik jeg jo så, men der kunne jeg godt mærke, at der var jeg jo præstesøn, trods alt, hvis vi kom lidt ud på landet, så var det præstens søn. Det var der var ikke lidt, alene interessant, men du skulle også kanøfle, skulle, ja, du? Det var sådan lidt, ja. Det var dobbeltsidigt. Ja. Det var ikke absolut godt, for så skulle jeg i hvert fald bevise, at jeg ikke var præstesøn. Ja, så du skulle ikke være hellig på nogen måde? Nej, det skulle jeg i hvert fald ikke. Så der var nogen, der fik nogle tæv? Ja, der var mange gode slåskampe dengang. Og så flyttede de jo pludselig til Dyssegården ude i nærheden Hellerup, ja. Dyssegården station. Jamen, der var, altså, din far var jo stadigvæk fabrikspræst, for det var han, ja. Så nu på Plumrose. Ja, det var Plumrose, han, ja. Og kirkefondet og så videre. Men der kom jeg i en klasse, jeg tror, vi var 3 eller 4 præstebørn. Så der var der ikke nogen, der lagde mærke til det overhovedet. Det var slet ikke taget notit. Det var da en lettelse. Så det var i hvert fald på den måde fint. Ja. Men du havde jo også fået en hel masse søskende i mellemtiden. Ja, og vi boede jo sammen med den der berømte Højlund-familie, ikke? Ja, altså den missionske del af den. Det er godt nok missionske del af den. For der er både en grundtvisk og en missionsk. Ja. Og det var den missionske. Men de boede så ovenpå os, og så videre. Der var en masse liv i huset. Det var, der var 7 børn deroppe. Ja, 7 børn, ja. Vi var kun 4. Ja, ja. Den 5. kom senere. Ja. Så, og kan du huske, at I spillede alle sammen? Alle havde instrumenter. Det var egentlig ganske rædsomt. Der var forfærdelig larm i det hus. Ja, jeg var begyndt at... Jeg gik lidt til guitar. Ja, spillede du ikke også noget på noget horn, Lennart? Jo, det er rigtigt. Jeg spillede S-horn i skolens orkester. Og det var egentlig en dejlig instrument, en dejlig lyd, der er på sådan en S-horn. Ja. Det er meget blød. Det er ærgerligt, du ikke blev ved med det. Ja, men kan da næsten huske grebene endnu. Men, nå. Men, ja. Så der er der noget, man skal måske tage op senere, hvis naboen kan holde ud. Når nu du engang skal være pensionist. Ja, ja. Det ja. Så og vi flyttede så videre til Lyngby og var der en 4-5 år også, ikke? Og jeg gik på Engelsborgskolen og kom på Lyngby statsskole, men der gik jeg altså tog en realeksamen der. Ja. Og en meget meget gammeldags skole, vil jeg sige. Og der var jeg begyndt at være skolelærer, for jeg havde jo også været hjemmegående og passet jer. Ja. Ja. Så jeg fik banket en reeksamen igennem, men jeg var meget skoletræt. Ja, det kan jeg godt huske. Far tærpede, tærpede latin, ja, eller? Det var en lille latinprøve, jeg skulle tage. Ja, hvorfor gjorde han mon det? Jamen, det skulle det vi jo behøvede tage, du jamen, jo ikke. Jamen, det skulle man jo... Ja, hvis man skulle videre, så hvis man skulle have været i gymnasiet, så skulle man helst have den.
Og det var lige men, noget for ham at sidde og tage platin, ja, eller? Ja, så, jamen, det har du, ja. Du har fortalt mig en gang, at du egentlig var glad for det, fordi der var så mange farveudtryk, du bedre forstod. Jamen, latin er jo grundlaget for en masse sprog, så det er jo godt at ligesom have det i baghovedet. Ja, men, ja, men, ja. Men sådan en knægt. Ja. Så da han så pludselig tog beslutningen om, nu skulle vi til Rønne, til Bornholm. Men nu ville han være almindelig præst. Almindelig præst i Rønne, ja. Kirke, i Sankt Nikolaj Kirke. Ja. Jeg husker, at jeg den sommer kørte rundt med, vi var 8 på knallert, der kørte Danmark rundt. Ja. Og I flyttede sig i mellemtiden til Bornholm. Og da jeg kommer hjem og synes, at nu skal jeg dandere den, så skulle jeg så ikke, fordi der havde jeg været over at snakke med den gamle Poul Axel Sørensen, elektrikerfirmaet derovre på Snellemark lige over for præstegården, og der skulle jeg bare starte næste dag. Det var en af mine venner, der havde sagt, at når han ikke ved, hvad han vil, så skal han være elektriker. Ja. For der står alle døre åbne. Det har heller ikke været helt løgn, vel? Nej, jeg synes jo, at altså, eluddannelsen er jo en fantastisk uddannelse. Ja. Den giver jo mulighed for, og det er i hvert fald nemmere at renovere et hus, kan I så sige, fordi at man behøver ikke ringe til en elektriker hele tiden. Og sådan har det været, at når man kunne sætte det ene sammen, så kunne man måske også sætte et stykke vandrør sammen eller noget andet. Ja. I hvert fald radiatorrør, det er i hvert fald ikke autoriseret arbejde. Så det har jeg haft glæde af, når jeg renoverede alt muligt huse. Og, ja. Og det at have en håndværksmæssig uddannelse er jo også en god ting, så synes jeg på mange måder. Men kan jeg vide, om de unge egentlig, man siger, det er svært for de unge til at indse, at det med en håndværksmæssig uddannelse er fantastisk. Men det er jo, at der er nogen, der hører det her, så kan det være. Jamen altså, der er ingen tvivl om, at det bliver jo meget, meget dyrt for den unge generation, der ikke har lært at sætte almindelige ting i stand i et hus. Ja. Og vi overvejede også der, hvor jeg nu måske skulle lave nogle kurser for dommelse, han har sagt. Altså få, som det hedder, når man skal lære en computer, så hedder det. Nej, også du kan computer sige for begynder, men det kalder det for dommelse i dag, så, fordi der siger, det må være mig, der kan jeg garanteret være med, og så kan alle være med, ja. hvis der er et andet, man kunne lære at lave lidt med en skillevæg eller forstadsvæg, eller kunne lave nogle små ting, isolere noget, eller... Ja. Skifte nogle, sætte vindue i eller noget. Det kunne man godt lave lidt kurs. Men hvor er vi nu geografisk? Jamen altså, vi er jo her på Bornholm, og jeg fik den her... Vi boede i Søborgs. Ja, og jeg fik den her elektrikeruddannelse. Jeg synes, det var meget svært for mig i begyndelsen at komme til Bornholm. Jeg kom ligesom sådan en jeg tror, vi var altså 2-3 år fremme i tiden i Lyngby i forhold til Bornholm. Det var ligesom, Bornholm var slæbt lidt efter. Og det betød, at de idéer, jeg kom med, som måske var lidt vidtgående i forhold til mine kammerater. Og jeg var sådan, men så begyndte jeg lige, jeg tillærte mig meget hurtigt at sige, nu tyrede og alt det der, for jeg kunne tale lidt bornholmsk, og jeg begyndte så at spille i orkester dengang. Og det hjalp? Ja, fordi så var jeg ligesom inde i varmen, jeg boede næsten på Villanova og havde et fantastisk liv med de her gutter, jeg spillede med. Har du et billede af det? Jamen, jeg har faktisk et billede her for næsten 40 år siden, hvor vi sidder orkestret her. Hvor er I søde. Det var jo faktisk dygtige musikere, vil jeg sige. Svalle på trommer. Kan du se, hvem der? Svalle på trommer her, og Jørgen Ole Kelsen her, som stadigvæk spiller en super guitarist. Han blev gift med vores unge pige. Ja, det gjorde han jo, med Marianne. Og så er der Erik Mortensen, som hvis far er den kendte mand fra vikingløberne. Og Jan Conrad, som lige har haft, var det 25 eller 40 års jubilæum her i, hvor jeg fik Sten Hansen til at komme og spille til hans jubilæum. Så det var... Det var skægt, og vi mødtes sådan her for... I spillede op ovenover mit køkken. Ja, vi startede med at øve om på køkkenet i det var så forfærdeligt. Ja, men det var flot, at I tillod det, vil jeg sige. Og senere så fik vi så øvelokale ude i præstegårdsladen, før den blev bygget om. Ja. Så, og så flyttede vi videre til Gaza, hvor vi også flyttede. Men vi spillede i mange år, og havde en rigtig god tid. Og jeg mødtes med de der gutter her, faktisk her for kort tid siden. Så ser de bare sådan ud i stedet for. Men det er jo nogle ældre herrer. Ja, altså. Hvad er de omkring 60 alle sammen? Ja, det er de i hvert fald. Ja.
Ja, så da det er jeg gået på pension, nu er jeg nu i kæsten er på pension og så videre. Ja. Men det var også sjovt at mødes, fordi vi havde jo så ikke spillet sammen i næsten 40 år. Og vi satte os også sammen, og så fik vi lidt at spise og drikke og sådan lidt. Og så tog vi en guitar lige pludselig, så sad vi og sang trestemmigt fuldstændig, som om vi ikke havde lavet andet. Det var virkelig en oplevelse. Og det var skægt. Det kørte bare. Jeg tror, jeg vil gemme det lidt væk, så vi ved, at nu har vi brugt det. Ja. Jamen, det vil sige, at musikken reddede dig. Jeg synes, den gjorde, at jeg blev bedre integreret, vil jeg sige. Hvor havde du lært at spille guitar? Jamen altså, jeg havde startet. Min far havde jo nok lært mig et par greb helt tilbage fra tidens morgen. Han kunne spille lidt. Han kunne spille hvad som helst, jo. Ja, og så gik jeg så lidt til guitar i Hellerup hos den lærer der, men det var meget sådan lidt klassisk ting. Altså, men det begyndte lige stille at komme noget Beatles ting og sådan noget. Du har faktisk lært dig selv det en hel masse. Jeg lærte meget selv senere. Ja. Men i orkestret der gik der kort tid, så ville de ikke have, at jeg skulle spille guitar, for der var rigtig guitarister. Jeg skulle finde en, der kunne spille orgel og synthesizer og sådan noget. Det gjorde du så? Ja, så kunne jeg se, at hvis man på gitaren havde de her de toner, så måtte det passe sammen med klaveret, og så lærte jeg noget af kortspil. så det var jo sjovt. Men du havde jo lært som barn at spille blokfløjte. Ja, det havde jeg lært dig. Ja. Så. Ja. Men. Så det har betydet meget, om sangen betyder, og sang du ikke også? Jo, altså, og vi var vant til, og jeg var blevet god til anden stemmer, fordi jeg skulle, I synes jo tit, jeg skulle gå i kirke, når I prædikede osv. og så, hvad kunne man så anden fordrive tiden til? Man prøver at se, at man ikke kunne lave en anden stemme til alle de der forskellige sange og trosbekendelser osv. Det har jeg også så, altid gjort. Ja, det er jo. Ja, det er en sygdom, vi har. Ja, men det er jo anden. Eller jeg laver også helst anden stemme. Så vi havde et godt kor i orkestret, vil jeg sige. Ja. Ja. Så. Og så giftede du dig og fik barn, eller fik barn og giftede dig, ligesom alle andre gør. Ja. Og med en bornholmsk pige. Ja, det må man sige. Ja. Ja. Men så skal du, nu er du stadigvæk elektriker. Ja. Og skete det, at jeg kom til skade lidt med min hånd i 77. Ja, efter, du skar nogle scener over, ikke? Ja, en rode. Og jeg havde lige været i CF i 8-9 måneder der. Og jeg kunne faktisk ikke være elektriker. Nå, du kunne ikke gøre det der? Nej, jeg kunne jo ikke. Jeg havde hånden bundet ind, simpelthen. Jamen, var der ikke noget også med det der, at du kunne ikke? Kan du det nu? Ja, der skete noget med en nerve, når man skal over på den måde. Men var det så heldigt, at jeg kunne blive revalideret til at få en anden uddannelse. Og det blev så byggetekniker. Så det kunne man tage på Bornholm dengang. Nå. Men da jeg var færdig der, var det faktisk svært at få arbejde som byggetekniker. Fik du noget mere uddannelse? Ja, så måtte jeg til sidst, efter jeg endte vist som købmandschauffør i Sandvig eller sådan noget, for noget skulle man lave, og så tænkte jeg, det her, nu bliver du simpelthen nødt til at rejse over, og så ville tage 2 år at blive bygningskonstruktør. Ja. Og jeg havde barn og så videre, og hus og forsørgelse. Så. Og det skulle renoveres også? Ja, det havde vi vist renoveret ret kraftigt efter byggetekniker, og det var en rigtig god uddannelse, fordi jeg havde lige blevet byggetekniker, og så lavede jeg alle ting med at støbe og mure og lave gulve og det hele, og kloakarbejde og det hele, og det vil sige, jeg havde det ligesom i fingrene, hvordan blander man gulv 2-3-5 blanding, hvordan laver du gulv blanding i beton 1-4-7, alt det der havde jeg prøvet at stå og skovle, alt det der havde jeg i fået i fingrene, hvad man gjorde, hvor mange skifter går der til, når man murer. Jeg havde snore hængende op, så tre skifter, det var 20 cm. Og jeg lavede bindingsværk, jeg fik det op fra min gode klassekammerat Hans Henrik fra Øster Lars Savværk, så det var, jeg lærte rigtig meget af det. Jeg tog så den her konstruktøruddannelse, hvor jeg lå og sejlede der med de gamle færger der og på dæk. Ja, men du spildte ikke så meget tid, som pendlerne gør i dag, for du kunne sove det af. Jeg sov på båden der, hvis man skulle komme til at sove fra alt det larm, der var. Ja. Men det gjorde jeg i hvert fald. Du var ung, så kan man sove. Altså. Ja. Og så havde jeg jo så, mens jeg læste, arbejdet med rengøring i fritiden, så jeg gjorde en masse rent.
og så skulle jeg tjene nogle penge. Ja. Så der var ikke så meget. Der var jo kun en lille smule SU, jeg kunne få ellers jo. Så. Det gik der 2 år med. Ja. Men det får du jo ikke at arbejde af, eller hvad? Nej, og det har du sagt vel. Der var en grund, synes ikke, hun ville tage væk fra Bornholm med det gode arbejde, det gode liv, vi havde der. Og når man så bliver færdig, så var der stadigvæk ikke noget at få som konstruktør på Bornholm. Mm. Og jeg søgte jo alt muligt og fik jo så ejendomsinspektør først i et privat firma og senere i et stort boligselskab. Ja, det er rigtigt. Det er den, hvor du altså vil have, at du skal fortælle, hvorfor du fik jobbet. Ja, men han synes, at det var altså Bornholmer, og det måtte være nogen, der var sådan lidt. De var blev ved deres plads, og de var lidt nøjsomme og ikke så krævende og så videre. Så derfor kunne jeg få job som det. Du fik det frem for alle de andre. Ja, det gjorde jeg godt nok. Og Tostrup Gård har jo senere, altså det var jo et over 1000 boliger med meget socialt belastede folk, som var blevet udsat fra Vesterbro og Nørrebro, hvor de renoverede og masse altså indvandrere. Så der fremmedarbejde, var, som de hed dengang. Ja, det hed dengang. Det var det var socialt meget svært derude, vil jeg sige. Det har været meget berygtet byggeri, og de har måttet renovere for kæmpe summer siden for at få det til også at blive et sted, hvor man har lyst til at være på alle mulige måder. Men jeg skulle lave udflytningsrapporter, jeg skulle lave alt muligt administrativt arbejde og også stå for noget af de store renoveringer, der var i gang dengang allerede. Så. Men der var I jo flyttede I jo rigtigt over til København. Ja, vi flyttede simpelthen til København og fik lejlighed først det ene sted, og så ude i ved Havnegade, bagefter lige ned til flyvebåden. Ja, altså, I kunne i hvert fald lugte bådene. Men jeg synes, det var så skønt, men det var ikke så rart at lugte til det. Ja, de kunne altså, når de startede op, så, og vi havde sådan en altandør der, så kunne der stå sådan en os ud, som man så ikke kunne se ud af, af døren. Så, ja. Og hvis man så er gravid eller noget, så bliver man også sådan stærlig sensibel over for at lugte. Så skete der det simpelthen, at jeg havde jo søgt hos Poul Larsen og René S. Mens jeg søgte alle de her job her, og der ringer de til mig og siger, nu har vi en byggelederstilling til dig. Og det var sådan set det, jeg ville være på det tidspunkt, helt sikkert. Ja. Det var, hvor skulle det foregå rent geografisk? Jamen, det var så i Rønne, og jeg skulle, de skulle ud og bygge, det blev til 164 boliger i Højvandsbakken. Jeg kom op der og blev følge hos den gode murmester Niels Juhl. Så det var en spændende tid, må jeg sige. Og det endte jo med, at jeg hos Poul Larsen kom til at til sidst meget stå for deres totalentrepriser. Jeg startede allerede på maskinfabrikgrunden i Rønne med totalentreprise. Der lavede man jo det er nærmest for ældre mennesker. Jamen, den på hjørnet, det var den næste, der blev lavet, der hed Støberigården. Så det var sådan en hovedentreprise, vi havde, som jeg også stod for. Ja. Men den, der ligger lidt længere nede, det var en totalentreprise, som vi lavede. Og jeg kom til at bygge alverdens ting på Bornholm. Det var helt fra fabrikker og til en familiehus og alt muligt, som vi havde gang i. Og jeg var også leder af ansvaret for tømmerafdelingen, som jeg var meget, meget glad for at have med at gøre, vil jeg sige. Jeg synes, der var noget med, hvor du blev sendt til både Sverige og Tyskland. Der. Ja, var det senere, eller hvad? Jamen, der sker det, at jeg blev ansat der i 83 og i 88-89, altså efter Søholm, der kan man se, at der ikke er ret meget byggeri i Danmark, og der er flere firmaer, der søger til Sverige for at arbejde, også for eksempel lobbybyggeforretning gør det samme. Og vi ser nogle muligheder der i at lave en afdeling derop, og der blev jeg så sendt over som byggeleder og skulle bygge forskellige virksomheder derovre, også en familie eller flere familiehuse, og vi var i Christiansted og bygge store kontorbygninger. Og der lå du og pendlede stadigvæk. Ja. Så det har du træning i. Ja, ja.
Og jeg boede jo sammen med håndværkerne mange stederne, og det var en god tid. Var det, ja, det? Var det. Var det ikke i sådan nogle skurvogne og sådan? Nej, vi havde jo lejlighed for eksempel i Ystad, hvor vi boede og rundt omkring, og hvad vi kunne komme til at lege os ind i. Så. Og så havde du efterhånden to børn hjemme, tror jeg. Ja. Og i Sverige var en god oplevelse. Hvor kom du så bare hjem i weekenderne? Eller? Ja, det var noget af den stil. Mm. Det, ja. Dengang, i Sverige kunne vi stort set komme hjem hver weekend. Ja. Men vi arbejdede jo rigtig mange timer. Altså. Rigtig mange, det vil jeg sige. Så det gav også lidt cash? Ja, men det, altså jeg var jo i princippet fastløn, men der var nogle gode fradrag på ved at arbejde i udlandet. Mm. Så, og da Sverige så pludselig devaluerede fra kurs 115 til kurs 70, tror jeg. Det var en enorm, meget hurtig devaluering. Så måtte vi jo lukke butikken derop. Og så var det en lønnedgang af rang? Jamen, det var ikke. Det var simpelthen den, vi kunne ikke. Hvis man ville sælge en vare i Sverige, så kunne man jo, eller købe noget, så kunne man jo ikke sælge noget, fordi deres kurs var blevet så lav. Hmm. Altså, det var simpelthen en måde at lukke Sverige af for så de igen kunne komme op igen. De havde jo fået en boble på alle mulige måder. Så derfor så blev det jo, så man så pludselig om, at jamen, så var det Tyskland. Og ja, det var, ja, det var Rygen, ikke? Ja, det var så, eller Stralsund. Ja, hvor man lige pludselig, så kom Ingolf Lindholm, den daværende chef, og siger han, jamen nu, skal du ikke lige tage til Tyskland? Du må lige tage et lille kursus i tysk eller et andet. Og så tage derned. Det var godt, du havde din reelle eksamen. Ja, men, det er sgu fedt hjælpe. Ja, det var, men jeg synes, det gik ret hurtigt med at lære tysk. Det klarede du. Ja. Så grundlaget var måske godt nok. Ja, i hvert fald tysk nok til, at jeg kunne tale med de forskellige, og jeg lavede udbudsmateriale på tysk til tyske underentreprenører. Mm. Og vi byggede både enfamiliehus og hoteller og så videre dernede. Mm. Men Tyskland var hårdt. Det var hårdt. Ja, jeg synes, det var hårdere end Sverige. Det var længere ophold og lidt sværere betingelser generelt. Hvad boede I? Jamen i Tyskland, jeg havde købt en hel masse skurvogne i Sverige, sådan nogle kæmpe store skurvogne, ja, som jeg byggede sammen noget i Sverige, eller som så fra i Stralsund. Mm. Og så der boede vi i hvert fald en del, og vi havde jo også byggerier i Berlin og andre steder, men så jeg pendlede meget og drønede rundt. Og så skete der forskellige ting, som gjorde, at jeg kom hjem. Der var lidt med sygdom og ting og sager i familien. Og jeg kom hjem, og så var ligesom, så kom jeg som i et vakuum. Altså, de folk, jeg havde arbejdet med på Bornholm, var der ikke, og jeg havde ikke rigtig, jeg var ikke rigtig ude på byggepladsen. Jeg skulle sidde og lave noget kontorarbejde og sådan noget, og det tror jeg ikke. Altså, på det andet tidspunkt, så ville jeg være ude i bakken. Ja. Ellers ville jeg i hvert fald finde noget andet, og der kom jeg så til Rønne Kommune. Mm. Og var i Rønne Kommune i 5 år, hvor jeg stod for de kommunale ejendomme. Og man lærer jo rigtig meget af at komme rundt nogle steder, må jeg sige. Altså, Rønne Kommune, det er jo en helt anden kultur, end det man kom fra. Men jeg kan huske, at jeg havde været der i ganske kort tid. Jeg var vant til at arbejde. Jeg startede måske i Tyskland, hvor jeg ellers arbejdede kl. 7-8 om morgenen. Og så kom jeg hjem kl. Ja, det var faktisk til 6-7 om aftenen, som byggeleder, før man var færdig med det hele. Så da jeg kom hjem den ene dag, hvor klokken var, den var 3:30 eller sådan noget, så siger min søn til mig, Christian, siger han, far, hvorfor er du hjemme allerede? Er du syg? Ja, er du syg, eller hvad er der sket? Jamen for søren, er du klar over, jeg har da haft en halv times overarbejde i dag. Altså, jeg har pludselig gået ned til 37 timer. Og tænkte, hvad kunne man ikke lave noget andet i fritiden? Så begyndte jeg at tænke, jamen, nu kursen på de der svenske ting, de var gået ned, så kunne vi jo måske importere køkkener fra Sverige. Og det gjorde jeg så. Hvor fik du den idé fra? Hvorfor netop det? Jamen, jeg ved ikke. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad der var, der skete. Jeg havde nok købt nogle køkkener til noget byggeri, og hvor det var sindssygt billigt.
og tænkte, det var da lige oplagt at begynde at sætte køkkener op hos kunden og købe dem hjem. Og så var det lige på et tidspunkt, hvor alle skulle have nye køkkener. Ja. Det skal de jo sådan set endnu. Jeg er omsat på et tidspunkt for 1 million i fritiden der, så jeg havde så lidt at lave med de der køkkener, så det var sjovt. Hvorfor blev du så ikke ved med det? Jamen, der skete forskellige ting med det, og så jeg pludselig muligheden for, at jeg kunne blive... Så kom det der med, at man skulle lave tilstandsrapporter og energimærker for husene. Ja. Det kom der i 96 eller 97. Jamen, det kunne man da ikke bare gøre. Det skal man have kursus i, eller sådan noget. Jo, altså man skulle i hvert fald dokumentere, at man havde 5 års erfaring i rådgivning. Hmm. Og det havde jeg jo. Og så skulle man tage nogle relativt lette prøver som energikonsulent. Hmm. Og så det var jo en mulighed, altså, så lå sådan lidt og arbejdede med, indtil jeg pludselig blev tilbudt at lave stort set alle tilsatte energimærker for et firma i Rønne. Ja. Og det var selvfølgelig, altså sådan noget kommer jo altid lidt, altså hvis pludselig skulle springe ud i at være fuldstændig selvstændig, det er jo et spring, ikke? Man har der sit sikre gode job. Nå, der fra kommunen. Ja, fra kommunen til det andet, ikke? Men der var mange, blandt andet elektrimester Kurt Sjøholm, han sagde, at jeg bare afsted, det du klarer du nok, og der var mange, der bakkede mig op. og det gjorde jeg så også, sprang ud i det, og det var selvfølgelig lige, hvor vi havde købt et hus, en gammel skole i Vestermarie sammen med min bror Steffen. Ja, den skulle renoveres. Den skulle renoveres fra ende til anden, og jeg var vant til at renovere fra ende til anden, men ikke når jeg både skulle have, jeg gik ned på halvtid i kommunen, og så skulle jeg køre fuldtid som bygningsafkøbningskonsulent, og så skulle jeg renovere også. Så det var en spændende tid i begyndelsen, både vi... i et sommerhus, hvor jeg havde sat en skurvogn ud som kontor. Nå ja, det kan jeg godt huske. Det var, det var 25 kvadratmeter, og vi var vel 5 børn, eller altså 5 mennesker og en hund, ikke? Men i og for sig er jo typisk børn og familier meget lykkelige, når de i og for sig bliver presset sammen i campingvogne og små både og alt muligt andet. Det er jo, ja, det var nede ved stranden, det, og sådan, det var dejligt nok. Det var en rigtig, rigtig god tid alligevel. Selvom man ikke har alle de der fornødenheder, men altså, så længe man sidder på ølkasserne og hygger sig, så det er jo først, når fjernsynet alt andet kommer ind, at man tit får ødelagt hyggen. Så. Men... Ja, så får man ødelagt hyggen. Ja, det gør man jo. Nej, men der var også fjernsyn der, det var der. Var der det? Det kan jeg ikke huske. Ja, det ved jeg ikke, det må der have været. Okay, ja. Ja. Og så er du kommet så langt. Og er der så et spring hen til det næste? Fordi de tilstandsrapporter, det er jo noget, der fører, det fører også et samarbejde med en anden en, hvis... Jamen altså, lavede I det ikke selvstændigt senere hen? Jo, de første 6 år var jeg selvstændig alene, og så fik jeg så en makker ind i firmaet, og vi ekspanderede sådan, og fik kontor på Lille Torv osv., og så sker det svære, at der kommer hele den her krise i 2008, ikke? Mm. Hvor vi lige pludselig stod og havde en top kasse osv., og det blev sådan ligesom lidt med hesten eller pides. Det blev i hvert fald sværere. Og hvis man skal gøre en lang historie kort, så sker det, at Mikkel Høst fra Energitjenesten så spørger mig, om jeg vil komme. Men det tror jeg, vi skal gemme til næste uge. Fordi nu, vi skal jo høre, hvordan det ender godt. For nu synes vi, vi begynder at blive lidt kede af det. Og det er måske meget spændende, at man siger, jeg kan love, at det ender godt. Ja. Og det kan jeg love seerne også, at hvis I ser Johan i næste uge, så sker der mange spændende ting. Og det kan I så glæde jer til. Og tak for i aften. Mm-hmm.